Danmark har brug for flere ingeniører, og DTU er hele Danmarks tekniske universitet. Derfor er vi i gang med at udvikle digitale uddannelser, så vi tager ingeniøruddannelsen ud på nettet, ud i landet og ind i fremtiden. Vores digitale uddannelser er for dem, der kan og vil, og som ønsker friheden til at uddanne sig der, hvor de bor. Digitale uddannelser vil være en vigtig del af fremtidens universitet, fremtidens DTU. Så vi kan uddanne de dygtige studerende hvor som helst i Danmark og på længere sigt i verden. Digitale uddannelser, der passer til en moderne digital verden, hvor de studerende får inspirerende undervisning i eget hjem og selvfølgelig i samme høje kvalitet som på vores campusser. Vores digitale uddannelser vil byde på forskellige former for undervisning, også gruppe- og projektarbejde, eksperimenter og sociale aktiviteter. For studietiden og studielivet, det er vigtigt, også i den digitale verden. Så der vil være kortere perioder med tid på campus til test og øvelser. Digitale uddannelser er et helt nyt koncept, og meget anderledes end det, vi er vant til at gøre. Det stiller krav til os, for uddannelserne skal udvikles og planlægges, så vi tilbyder den bedste læring og det gode studieliv ved at kombinere den virtuelle verden og den fysiske verden. Vores undervisning skal også ændres. Vi skal bruge andre pædagogiske og didaktiske undervisningsmetoder. Det er nyt, det er spændende, og det er udfordrende. Og vi er rigtig godt i gang. Vi byder velkommen til de første studerende på en digital DTU-uddannelse, diplomingeniør i maskinteknik, allerede til februar. Og det glæder mig, at der allerede er mange, der har søgt, og flere uddannelser kommer til sommeroptaget. Digitale uddannelser er et vigtigt led i DTU's strategi for vores fremtid, hvor vi ønsker at realisere de muligheder, som digitaliseringen tilbyder, og skabe Europas bedste ingeniøruddannelser. Det gør vi ved at gå nye veje, finde nye løsninger, få flere talenter i spil, og ikke mindst at uddanne flere ingeniører.